På vores Belco-lejefabrikker er vi specialiseret i produktion af højkvalitetslejer, der er skræddersyet til at opfylde dine industrielle applikationsbehov. Vores mission er at sænke dine vedligeholdelses- og indkøbsomkostninger uden at gå på kompromis med kvaliteten. Belco Bearings varemærke er fremstillet i topmoderne faciliteter i Sydkorea og på vores EU-lokationer i Tjekkiet og Schweiz og overholder strenge ISO og DIN standarder. Vores Belco Bearings varemærke er designet til forskellige industrier såsom stål, krandrift, generelle maskiner, offshore-applikationer, tekstil, landbrug, offshore, emballage, trykkeri, bilindustrien, minedrift osv. Strategiske placeringer for hurtigere levering med hovedkvarter i Belgien og distributionscentre i Europa, Mellemøsten og Asien sikrer vi rettidig levering og konkurrencedygtige leveringstider for alle vores kunder. Vi tester vores Belco-lejer for at sikre, at vi lever op til de høje standarder for vores kunders efterspørgsel. Hvert eneste produkt, vi producerer eller leverer, gennemgår omfattende test, før det sendes til levering. Vores kvalitetsproces kontrolleres af specifikke retningslinjer og procedurer, der er fastlagt i virksomhedens kvalitetsmanual, understøttende procedureniveauer og arbejdsinstruktioner. Kvalitetskontrol. Ved at teste vores lejer har vi også mulighed for at fremskynde vores forsknings- og udviklingsindsats og bruges som sådan som et meget effektivt ingeniørværktøj. Niveauet af kontrol, der udøves, afhænger af typen af produkt eller service og virkningen på kvaliteten af de endelige produkter og tjenester, der leveres til vores kunde. Der er procedurer, der specificerer kriterier for at bestemme fabrikkernes kapacitet, herunder udvælgelse, evaluering og revurdering af fabrikkerne. Vigtige materialer og produkter revideres regelmæssigt for at fastslå tilstrækkeligheden af deres kvalitetssystem. For at garantere vores effektivitet har Belco Bearing Factories tiltrukket, samlet og udviklet følgende: avanceret udstyr, uddannet og erfaren personale, internt trænings- og uddannelsesprogram, kvalitetsmanualer, tekniske datablade, tegninger. Vores erfarne team er klar til at opfylde dine kvalitetsforventninger til både standard og ikke-standard lejetyper, hvor vores ingeniørteam udfører følgende tests: støjtest, løbepræcisionstest, vibrationstest, materialekemisk inspektion, radialfrigangsinspektion, kontrol af kontaktvinkel, mikrostrukturinspektion, dimensionsinspektion, hårdhedsinspektion, råheds- og rundhedsinspektion, overfladeevaluering, kontrol af monteringshuller. Derfor er vores Belco-lejer revolutionerende inden for ingeniørkunst. Vi tilbyder skræddersyede løsninger til vores kunders særlige servicebehov og emballagemuligheder for at imødekomme de strenge krav fra vores forskellige kunder. Vores mål er at sikre, at dine produkter bevares og beskyttes, så du endelig modtager dine produkter som bestilt. I dette perspektiv har vi flere muligheder at tilbyde vores kunder, såsom individuel æske. Lejer pakkes individuelt i plastik, folie eller brune papirposer og placeres derefter i individuelle æsker. Vi mærker hver æske afhængigt af dine behov. Hætteglaspakke. Vi pakker vores miniatyrlejer i klare plastrør. Hvert hætteglas er forseglet og består af mindst 10 lejer, og derefter mærker vi hver æske afhængigt af dine behov. Industripakke. Vi pakker standardlejer i ruller med 10 eller flere ved hjælp af polyposer. Vi mærker hver hovedkarton i henhold til dine behov. Pillepakke. Vi pakker vores lejer i klare plastikposer, der fås i strimler med 10 eller flere afrivningsposer, og derefter mærker vi hver pose i henhold til dine behov. Tilpasset pakke. Efter din anmodning har vi mange andre muligheder inden for pakning. Vi fremstiller vores produkter i Europa og beviser det ved at blive certificeret fra Handelskammeret i Belgien og give mindst et års garanti på kvaliteten af vores produkter. Vores dybe ekspertise inden for industrielle teknologier kombineret med et engagement i kvalitet og ydeevne gør det muligt for os at levere overlegne produkter til konkurrencedygtige priser med effektive leveringstider. Hos Belco Industry BV er vi dedikeret til at styrke din drift med pålidelige, omkostningseffektive og avancerede industrielle løsninger. Hos Belco er vi stolte af at levere industriprodukter i topklasse, der opfylder globale standarder og overgår kundernes forventninger. Vores produktions- og emballeringsprocesser er omhyggeligt designet for at sikre kvalitet, pålidelighed og effektivitet i alle faser. CNC-præcisionsfremstilling, ISO og din kompatibel, standard og brugerdefinerede løsninger. Hurtig og sikker emballering og levering. Fra vores hovedkvarter i Bruxelles, Belgien, hjælper vi virksomheder med at vælge de industriprodukter, der bedst passer til deres behov. Takket være vores know-how og engagement fra vores erfarne medarbejdere kan du regne med os til opsætning, ledelse, montering og montering. Projekter omfattende administration, rådgivning på stedet, teknisk rådgivning. Vi er en dynamisk virksomhed, der garanterer produkter og rådgivning af høj kvalitet. Vi tilbyder også fremragende service, hurtig tilbuds- og ordrebehandling. Teknisk information, omfattende computerisering, rådgivning fra vores kvalificerede personale. Forskning og udvikling er en vigtig del af virksomhedens strategi, og vi er stolte af vores evne til at levere moderne og effektive designløsninger.
Afhængigt af dine behov vil vores ingeniører samarbejde med dig om at designe de rigtige industriprodukter til dine specifikke anvendelser.